Velkommen til Biologi B. Hej venner, mit navn er Rasmus. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvordan nervesystemet styrer en muskel. Men først vil jeg lige sige, at jeg har købt nye underbukser i farver, men jeg går normalt kun i sort. Nå, men nok om det. Nu skal vi tilbage til nervecellerne. Her er billedet af en nervecelle. Og her ser vi soma, hvor cellekernen ligger inde i, altså kroppen ligger inde i soma. Ud fra soma sidder der dendritter. De fører nerveimpulserne ind i soma. Ud fra soma ligger akson. Det fører nerveimpulserne væk fra soma. Rundt om aksonet ser vi disse gule nogle. Det er myelinskider, der består af fedt, som gør, at der ikke sker en kortslutning. De gør også, at nerveimpulserne kommer hurtigere til ende. Mellem myelinskiderne ligger Ranviske indsnøringer. her findes der nitrat- og calciumkanaler. For enden af aksonen sidder der endeterminaler. De danner synapser med andre cellekerner eller muskelceller. Det er det, vi ser her lige. Og det er receptorerne. Receptorerne. De binder transmitterstofferne til de stoffer, der kommer ud af synapsen. Kommer ud af endeterminalen ind i synapsen, bliver bundet til receptorerne og kan komme ind i soma. Det er det, vi kalder. Triggerområdet. Det er her nervesignalet bliver udløst, når tærskeværdien overskrides. Hvis vi kigger på næste billede, som er her lige, så kan man se, hvad der egentlig sker, blandt andet inde i triggerområdet. Membranpotentialet starter i hvile ved minus 70 millivolt. Det er det, vi ser her lige. Det vil sige, at det indre i cellen, det er mere negativt end det ydre. Og man kalder det, at nervecellen er polariseret. Hvis den elektriske aktivitet i soma, den overskrider minus 55, som vi ser her lige, så dannes et aktionspotentiale, som gør, at de spændingsregulerede kanaler åbnes. Det vil sige, der nu sker det her. Natrium kommer ind i cellen. Natriumionerne strømmer ud af cellen. Og de danner en depolarisering. Når tærskelværdien så når omkring plus 40 eller plus 35 millivolt, så åbnes kaliumkanaler, mens natriumkanalerne de lukkes. Der sker derfor dette her. Membranpotentialet repolariseres. Og det sker så igen her. Bum. Ja. Og nu vil vi gå tilbage til billedet med nervecellen. Vi får sige lidt kort om de her CA+-kanaler og calciumkanaler. calciumkanaler. Det vil sige,
Når dette nerveimpuls, det ankommer til den præsynaptiske endeterminal. Som er her lige. Yes. Sker der en åbning af calciumkanalerne, hvor calciumkanalerne sniger ind i endeterminalerne. De sniger sig simpelthen ind i endeterminalerne. Dette fremkalder en bevægelse af Transmitterstofferne. Nej, vesiklerne. Altså lige for at sige det kort. Det fremkalder en bevægelse af vesiklerne, som indeholder transmitterstoffer. Transmitterstofferne, de siver derfor ud i synapsen. Det er faktisk også det, vi ser her lige. Synapsen, det er jo den her lille ting. De siver derud, og så siver de videre ind i næste nervecelle via receptorerne. Ja. Nu vil vi gå videre til calcium- og nitratpumperne. Og det ser vi tydeligere hernede på dette billede. Her ser vi cellens ydre og cellens indre. Ja. På det her billede, der ser vi har zoomet lidt ind, kan vi godt sige. Vi ser en natrium-kalium-pumpe. Den her pumpe, den transporterer ionerne tilbage til der, hvor de oprindeligt kom fra. For en pris af kun 1 ATP, så transporteres 2 kaliumioner ind i cellen. Ja. Og 3 natrium transporteres ud af cellen. Ja. Pumpen, den arbejder hele døgnet. Og den sidder for resten i cellemembranen. Og det er det her, der er cellemembranen. Ja. Og nu vil vi gå videre til det sidste billede. Det er, hvordan nervesignalet sender sine impulser ind i musklen. Vi ser en nerve og en muskel. Muskelfiber, nerveender. Ja. Den motoriske nervecelles enheder danner en synapse med den enkelte muskelfiber. Det er det, vi ser her. Danner synapser. Acetylkolin, det bindes til receptorerne i sarkolemma. Når muskelfiberen stimuleres af en nerveimpuls, så spredes aktionspotentiale hurtigt langs med sarkolemma, men også ind i det indre af cellen via T-rørene. Og det skal så lige siges, at vi kan ikke se T-rørene på dette billede. T-rørene er nemlig meget små. T-rørene, de står i nær kontakt med det sarkoplasmatiske retikulum, som afgiver hver myofibril. Og det var så det, venner. Jeg vil gerne sige 1000 tak, fordi I gad at lytte med. Og jeg håber, I blev klogere på nervesystemet. Hej hej.